Velkommen til denne introduktionsøvelse til, hvordan man behandler en tekst i religion. Tekster er den primære form for religiøs materiale, som vi arbejder med, så det er her, vi har vores hovedfokus. Arbejdsprocessen er således, at I først skal arbejde individuelt med jeres tekst. Så går du sammen med de andre i gruppen, og så præsenterer I hver på skift teksterne for hinanden, og til sidst så diskuterer I perspektiveringen af teksterne. Altså prøv at sammenligne teksterne med hinanden. Hvor minder de om hinanden, og hvor er de forskellige fra hinanden. Lige det kommer jeg ind på lige om lidt. Religionsfagets tekstlæsnings ABC hedder karakterisere, analysere og perspektivere. Og her i karakteristikken indgår der således også noget, man kalder en parafrase, altså en fokuseret kronologisk gengivelse af tekstens væsentligste indhold. Og således altså derfra en analyse og fortolkning, og så en perspektivering. Og det er den rækkefølge, du skal fremlægge din tekst i for dine gruppemedlemmer og til eksamen også. Så det kan du lige så godt vente dig til, at det er sådan, at man fremlægger. Nu skal vi kigge lidt på selve processen i det her, fordi en ting er resultatet og den måde du fremlægger på, men det er jo ikke nødvendigvis sådan, at du rent faktisk har arbejdet med det. Der er vi nødt til at gå lidt frem og tilbage mellem de forskellige processer. Du starter simpelthen med at læse